Vi har været i Hylke Ridehal i dag. Og Walter, han synes bare ikke lige, han gad gå med mig, dengang jeg skulle til at samle piller op. Han gik altså selv efter Hanne og Christina. Og nu går han så rundt for sig selv op i den Ridehal. Kæft den. Walter! Hvad Walter, kommer du? Skal du med hjem også? Jeg er færdig nu. Er du sikker? Nej. Har lige en runde mere. Walter? Walter? Tager du en runde til? Så bare i orden. Så minutter senere, så er battleren færdig med at skride af. Nu har han valgt at stå her. Det går Walter. Er du færdig til at blive taget hjem nu?